rykker deres modstandere rundt. Og det har de gjort siden de sidste år gennembankede badass. Du har mistet Sandra, din stjernespiller. Har de mistet Sandra? Du er endelig tilbage. Slå badass og GG sammen. GG fusionerer med badass! Hvad er det, du har lavet? Jeg har lavet nogle lækre popcorn. Du har allieret os med vores dødsfjender. Åh ja, det måske også komme til at gøre. Hej, jeg hedder Nicole. Du skal ikke kommunikere med mig! Kom med mig, hvis du gerne vil leve. Det er altid gerne vil sige.